Jeg har lavet kaffe, Olle. Har du? Ja. Namn, hva'? Ja. Farvel, Odense. Svendborg. Tænk. Hvor er vi henne nu? Vi er på min arbejdsplads. Ja? Ja, i Nyborg. Nu skal vi hen og fange toget. Det er derinde, han arbejder. Vi skal fange toget? Ja. Har I lige også reddet dig med morgenkaffe? Ja. Vi skal med tog nu til København, og så skal vi med et fly til Riga, som er Letland. Hovedstaden i Letland. Og så skal vi til Rusland, Sankt Petersborg. Så skal vi til VM. Godmorgen, og hej Danmark. Glæder du dig til VM? Ja. Hvad har du af forventninger? Det er sjovt. Ja. Har du bagt boller, Rasmus? Nej. Hvem er det, der har? Er dem der? Det er bare ikke en smurt bolle. Det er ikke en smurt bolle, nej. Man kan godt smøre til sig selv, men ikke til andre. Sebastian, han har en overraskelse med til os, som vi skal have at vide nu. Er du spændt? Han har lamineret. Og sikkert se. Dannebrogs mure! Nej! Det er til dig! Okay! Så er vi nået til hovedbanegården. Har lige et lille pitstop her. Kommer du lige fra Tivoli? Hvor er vi? Lufthavnen. Vi skal til Rusland. Ja. Det er på eget ansvar. God tur, venner. Held og lykke. Tak. Jeg tror på jer. Tak. Ja. Lige måde. Altså, jeg tror på, at vi kommer tilbage. Tag lige pludselig. Jo, lige frem. Hej, så sidder jeg. Hej, bloggen. Sluppet smertefrit gennem security check og venter på, at de andre kommer igennem. Der var ingen stik på. Smil. God tur. Hej, hej. Hvor er vi henne nu? Københavns Lufthavn. Hej Jakob. Hej Rasmus. Hvad skal du her på turen? Jeg skal være dommer. Ja. Glæder du dig til det? Ja, det bliver super fedt. Fedest. Vi skal flyve fra København til Riga i et propelfly. Den er lille. Den er sgu ikke så stor. Har du nogensinde fået kippers? I ja. Olie? Ja. Det er lidt samme princip. Hej Benjamin. Hej Rasmus. Har du det godt? Ja, har det meget dejligt her, fordi det er så lidt. Hvor er vi henne nu? Lige nu der er vi i Riga i Letland. Ja. Det er super fint. Har dufter dejligt. Solen skinner. Lige nu tror jeg, vi er på vej op ad trappen, fordi der er ikke nogen rulletrappe. Perfekt. Så er vi godt på vej til Sankt Petersborg. Kanon. Så er vi fandme i Rusland. Ja. Og det gik ret nemt. Det gik fuldstændig smertefrit. Totalt nemt på flyet. Jeg sovede inden vi lettede begge gange. Ja. Det... Og vågnede efter vi landede begge gange. Hold kæft, det lyder dejligt. Det er den korteste rejse jeg har prøvet. Hvad skal vi nu? Vi skal have vores kufferter. Ja. Og så vil jeg huske, så får vi sådan en lille lap papir, som vi skal huske, når vi kommer hen på vores hotel. Det er ret vigtigt. Ja. Og
så har Roaming Esp sørget for akkreditering, så vi skal egentlig bare direkte på hotellet nu. Ja. Og flade ud, lige snart vi har fået vores grej. Og så skal vi over i hallen og se den på den aftensmad. Okay. Og så Steffen, han lærte mig alt. Hej to. Hej. Hvad skal vi nu? Hjem. Ja, hotellet. Ja. Der er hårde trapper. Tredje etage. Ja. Vi bor på 320. Og Adam er min værelseskammerat. Ligesom i Bulgarien. Ja. Første blik på Sweden. Hvad siger du til det? Ej, det er hyggeligt. Ja, det er da kanon hyggeligt. Skarpt fjernsyn. Der kan vi rigtig få set noget, ja. Ja. Vi har et skab. Køleskab. Køleskab. To lækre, lækre senge. Prøv lige at mærke den. Skal jeg lige? Ja, lige hop i. Hvordan er det? 7 ud af 10. På hotelskalaen eller på senge i det hele taget? Hotel. Okay. Toilet. Oj, for s... Der lugter jo... Jeg har jo... den meget sugen på. ØH-kometerne. Skud ud til dem. Ikke badekar. Ikke badekar. Det havde vi faktisk rejst at snude lidt op efter. Vi har en bruser. Hvad er din mening om maden? Overmiddel. Overmiddel. Sebastian? Det er det bedste flymad, jeg har fået. Det er 10 gange bedre end i Sofia. Jeg tror, det er godt for min diæt. Hvad synes du om aftensmaden indtil videre, Rani? Jeg synes bare, det kun plejer at være hvert andet år. Når det er første der ting, vi får. Ja. Hvornår er det? Man starter jo altid med at sige, at det er godt, indtil man får det, net. Der er bedre, som kommer der. Det er jo en farverig palet, kan man sige. Ja, det er noget gulerod og noget kål. Jeg ved ikke, om der er æble i. Nej, det synes jeg ikke. Der er rigtig mange mennesker lige nu. Jeg tror, det er noget helligdag eller en slags, for der er gode russer techno her rundt omkring. Og folk render rundt med balloner med lys i, og ja. Det er spøjst. Der er ikke nogen. Hvorfor er der to fiber? Det er en træning og en opvarmning. Hvad siger du? Den er sløv. Synes jeg er sådan blød. Det kommer til at se. Så er det faktisk den bane, vi skulle have mærket. Det ser da meget godt ud. Ja. Hvor er proteet? Det er konkurrencehallen. Vi har lige fået smugkig her søndag aften. Vi skal først træne i morgen, men vi havde lige tid til at komme ud og kigge. Og vi har sat med at lave noget af bagtæp, må vi bare sige. Dejlig landing, vi har her. For det utrænede øje, så ville det ligne, at den var lidt høj, men det er i virkeligheden sådan en stor grav, de har lagt ovenpå, så det er jo kun til de svage fodledes fordel. Og så en lyseblå bane. Man skulle tro, det var speed. Det er akrosport, men man kan risikere at glemme det. Det er en god ting. Masser af tilskuerpladser. De plejer ikke at blive fyldt, så det er vi da spændt på. Det ser vildt fedt ud, faktisk. Det er skide godt. Ja. Skide godt. Har vi podierne derovre, hvor vi gerne skulle stå snart. Hvad skal vi i morgen? Vi kan prøve at træne på den nye bane. Det bliver bare godt. Godnat, Rasmus. Godnat.